Hej til alle sammen, det er Andreas for de danske ender. Ja. Lav en Assassin's Creed 2 video og knæk. Ja. Okay. Jeg har lidt svært spillet lidt smule på det, men ja, godt. I video bliver kommer to kun til at være sådan et kvarter. Men lad os nu. Hvad sælger du? Jeg er sindssygt til det her spil her. Og shit. Jeg skal lave noget parkour. Jeg elsker at spille parkour. Fuck det vildt. Alle spil burde have parkour. Det er så fedt. Der. Hvor fucking kan man lige en rejskab? Og det er jo. Og sådan er man badass. Ja, sådan er man bare badass. Man kan kun lide det. Op her. Come, don't be shy. Og man er så badass. Du må kraften også have noget liv. Til forsyninger. Jeg har altid. Now for now. I am here most days. Skal vi se her, hvordan man kæmper det her shit spil. Prøv lige flip. Flip. Jeg tror, du begynder at angribe mig. Og den der. Og slag. Sådan gør man det. Der er godt. Bum. Kom on. Der. The badass is awake. Just leave me, please. Grazie. Caution, friend. Okay, ses venner. Hej. No advices for noble ways. Glem. Ej, fuck sake. Assassin. Assassin. Og hey, hvad med skotsen? We've got one more Jeg tænker lige, vi skal gå over til okay. Vi skal lige sådan bestikker. Sådan der. Lad os lige nogle plakater nu. Sådan der. Sådan der. Og sådan der. Ups, det var ikke en plakat. Fuck, løb. Her ser vi Andreas leve sin drøm ud med en assassin. Okay. Hvad så, tøser? Gå lige op ad en trappe her. Stige her. Nå. Ses. Parkour for life. Parkour for life. Parkour for life. Nu er jeg optaget nogle syge billeder af Assassin Time. Det her sker, når man er assassin. Det er et ret fedt billede, men et billede. Assassin Time. Næste episode, der jeg for at starte spillet helt forfra. Og så vi klarer det sammen.
Så det tror jeg bare, jeg gør på et tidspunkt efter den her episode. Vi prøver at gå hen til en mission. Det gør vi. Skal der bare løbe så? What a skill! Hey, do you have Okay. Jeg har besluttet at sende flere episoder af store. Altså for at gruske op i befolkningen for ringe til. De skal snart møde som dokken, finder dræb før mødet, uden at de opdager, at du er der. Lorenzo. Accepterer selvfølgelig. Finder dræb i 3 minutter på 3 minutter. Shit! Okay, fisk. Skills. Okay. Au. Fuck. Det er skadet. Men ikke mere. Jeg tror sgu ikke, vi når det her, drenge. Men når jeg gør det der, ikke med det der. Så lad os se, om jeg klarer det. Hvis ikke, så vil jeg bare sige farvel fra videoen. Så laver vi lige lidt sjov for at gøre videoen færdig. Nej! Så lokaliserer jeg målet. Og så fucking opdager han mig. Nej. Ja, men jeg tror, det var sådan i videoen. Vi ses, drenge og piger. Husk at smide like, hvis I kunne lide videoen. Subscribe for mere, og